Godt nok. Den skal vi op og placeret på en diamond block, som er ovenover din banested. Jeg tror lige, vi skal bytte side. Nej. Hvad gør den her? Nå. Fun dog. Jamen, jeg skal da lige finde ud af, hvordan man gør. Åh, oh, nå nej, den kan jeg ikke træde på. Hallo alle sammen, og velkommen til noget Saki og Fundok. Juhu! Hej Fundok. Halløj, prøv lige at se, hvor hurtig og glad jeg er i dag. Woohoo! Oh, okay. Der tror jeg snart lige, du kommer til at spille speeder, men det skal jeg nok forklare dig meget mere om her lige om lidt. Men det gik bare perfekt sidste gang, da der var, vi spillede sammen. Folk kunne godt lide det, at vi på samme hold. Der var også nogen, der var sådan lidt, okay, blevet lidt for gode venner nu. Er der ikke nogen splid imellem jer mere? Altså, jeg får dig bare til at tro, at vi er gode venner nu, og så lige pludselig stikker der jo ingen i næste sag, hvis du får dig til at gå i en grim t-shirt resten af dit liv. Wow, jeg tror ikke, jeg vil gå med til den aftale. Nej, det er også, det er for meget, det er for meget. Hvad er det for et map, vi spiller i dag, Fondok? Jeg ved ikke, det du har fundet, det er sådan et spil, som du har spillet før. Ja. Og hver eneste gang, der har joken været, at vi kan finde ud af udtale navnet, så man prøver for den anden til at udtale det, men det hedder Elevation Acceleration. Jeg kan da godt finde ud af at sige det. Elevation Acceleration! Okay, så er det kun mig og Nufi. Der var ikke to store struggler. Nej, hvor kunne vi ikke finde ud af at sige det navn. Men det går ud på, at lidt ligesom det sidste map, skal man hjælpe hinanden med at komme videre, og der er så to forskellige klasser. Man kan enten være en speeder, eller man kan være en bouncer. Så enten så skal man være super hurtig, eller så skal man bare kunne hoppe til munden. Sejt. Altså, jeg føler mig rigtig hurtig og glad i dag, så jeg kan da godt tage den der speeder der. Så tager jeg speeder, så tager jeg bouncer. Okay, så. Boop. Oh. Ja, level 1. Back to basic. Okay, scroll of the switch. Hvad? Jeg forstår ikke, ikke, hvad der sker. Det man kan se her, ikke? Det er, at vi har to forskellige sider. Ja. Og så hvis det er, at jeg trykker på den der. Nå, for Sørensen. Optag, så bytter vi plads. Og så er det, at der er nogle blocks, du ikke kan træde på, og jeg kan ikke... glasbloksene kan jeg godt træde på. Så er det måske de her solid nogle, jeg ikke kan træde på. Jeg kan være utrolig hurtig her. Jeg kan ikke huske, hvilken... Nej, det er de røde blocks, jeg ikke må træde på, og du må ikke træde på de blå blocks. Prøv at se, hvis jeg switcher nu, ikke? Nu døde jeg jo. men det er jo lidt tavligt, synes jeg. Om nu er jeg her. Jamen, det er den, du ikke kan træde på, for det forstår jeg nu. Oh, okay. Og de røde kan jeg ikke træde på, så vi skal sikkert bytte til at starte med, ikke? Jeg tror, du skal døre. Der er også noget her, der er noget blå blok der. Det er selvfølgelig det. Hvordan kan du falde ned derfra? Ja, men det er, når man kommer videre. Jamen, det er fordi, jeg skulle kigge ind med din mænd alene. Når man kommer videre, så kan man, så unblocker den der så. Oh. Men nu er jeg lige hoppet derop, og så skal vi bytte, og så skal du gå over glasset, for det kan jeg ikke træde på. Okay, skal jeg hen til knappen, eller skal jeg hen til kisten? For der er nemlig også en kiste. Prøv bare at tage en af gangen. Jeg tager knappen først, så. Okay, good call. Hvad gør den? Nej, vi dør. Nej, den fjernede den her ned, så nu kan jeg komme herop. Ah, okay. Kan du bounce på den? Ja. Jeg har også en knap. Hov. No. Du skal sikkert... Der er en lever i den kiste, ikke? Jo, lige præcis, Ovich. Godt nok. Den skal vi op og placere på en diamond block, som er ovenover din banested. Jeg tror lige, vi skal bytte side. Nej. Nej. Hvad gør du her? Fun dog. Jamen, jeg skal da lige finde ud af, hvordan man gør. Den kan jeg ikke træde dog. På. Stå stille. Jeg står stille. Skal en eller anden snor til dig. Og så er den der. Så trykker du på knappen, og så løber du hen på den anden side. Nå. Okay, men så skal du gøre det nu. Nej, du faldt ned. Du må godt træde på den anden. Nej, for det var blot. Jamen, det er kun glasset, du må træde på. Nå, må jeg godt træde på de der blå blok der? Ja. Er det, det er selvfølgelig også, det er kompliceret, det kan jeg godt se. Det vil sige. Så er noget lort. Okay, så jeg må godt træde på de blå bloks derovre. Ja, jeg kan også godt træde på de orange, men den eneste, jeg kan bare ikke... jeg skal nok hoppe. Vi skal bytte igen. Ja. Du, Jeg må ikke træde på. Jeg må ikke træde på de orange glasbloks, jeg kan godt træde på de orange andre bloks, men jeg kan ikke løbe hurtigt. Det er med, at det skal være først, for nok, så jeg kan hoppe. Nå, okay, på den måde. Jeg forstår det nu. Jeg forstår det. Jeg har brugt effekten på clayblocksen, som er concrete. Nå, men så skal vi teleportere i luften der. Ja, men så... Ja. Ja, lige præcis. Hold da op, det var godt gået. Så er der en knap til. Ja. Hvad gør den? Den,
Åbner sikkert et eller andet. Men hvad er det lige, den åbner? Det ved jeg ikke. Altså, jeg er stadig ikke helt sikker. Jo, diamantblok, sagde du. Nå, den er deroppe, okay. Ja, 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 det er den, vi skal op til. Og der er nogle lyserøde blok, sagde han. Det er måske dem. Nej, det er ikke noget med det, jeg gør. Du skal... Vent lidt, lidt. Der er noget den dernede. Den er også stadig lukket. Altså, jeg tror, jeg skal herop på en eller anden måde, men det kan jeg ikke lige se, hvordan det skal kunne lade sig give sig. Lad os jo, måske du kan hoppe. Hop. Ja, ja. Okay, vi prøver lige noget. Det kan godt være, at det her går frygtelig galt, ikke? Ja, altså, når du vil derop. Ja, du skal hoppe ud på det der orange. Eller... Hvad? Hvorfor døde jeg? Jamen, det var fordi, at du stadig stod på det orange glas, og der kan jeg ikke lige bytte mig hen til. Nå. Det sidder lidt uheldigt. Men du skal lige sige, hvad jeg skal gøre, før du bytter. Ja, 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 ja. Det skulle jeg nok gøre. Det var min. Nå, så du vil have mig derop igen, eller hvad? Ja, og så skal du prøve at hoppe hen mod det blå, så du kan komme ned af det glasrør, der er derhenne. Nå, okay, okay, okay. Hvis du kan det. Ja, ja. Så klikker jeg lige snart. Okay, er du klar? Ja. Nej, du skal ikke bytte. Det er lige meget. Jo, for jeg kan ikke være der. Nå, okay, der var blot glas. Okay, super. Ja. Så er jeg på knappen. Hvad sker der? Og det fjerner, det fjerner det. Ja. Ja, så der kan jeg hoppe op nu. Super. Åh, det var dumt. Okay, der sker ikke noget her. Åh, jeg kan ikke komme derind. Ups. Hvad gjorde du nu for noget? Ikke noget. Jo, hvad gjorde du? Troppede du på den? Jamen, der var sådan en lyserød, som jeg lige så. Og den så meget... Jeg er også ret sikker på, at de redstone blocks dræber en, men jeg ved ikke lige, hvorfor det her rør er blevet åbnet. Hvad skal jeg bruge det til? Hvor går du selv? Nu døde vi. Ja, ja, men det kan godt være, at vi skal bytte på vej op, måske. Nå, nej, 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 nu kan jeg huske det. Okay, så... Så vi skal bytte plads nu, ikke? Ja. Så skal du gå ind bag det røde glas. Ind bag det røde? På jorden. Ja, du kan godt træde over det røde. Og så står du på de blocks. Du kan ikke træde over det røde. Okay, men jeg kan hoppe over. Ja, okay, prøv det. Tror jeg. Jeg kan prøve i hvert fald. Og hop. Nej, det kunne jeg ikke. Okay, så det du er. Hvorfor skulle jeg også hoppe på det røde egentlig? Jamen det er fordi, jeg kan svæve. Men vi kan også bare lige prøve, hvis jeg hopper herhen og svæver. Og bytter med dig. Nej, så svæver jeg ikke videre. Jeg falder ned. Mm. Oh, den er svær. Men du se, der er også den her lange stribe af hurtighedsblokke. Ja. Den er så sku... Åh, vent lige lidt. Nej, okay, jeg ved det ikke. Jeg har ikke været dernede i bunden endnu. Det kan godt være... Nej, jeg kan ikke lige se, hvad der skal være der. Jeg tror, vi trykker på den der knap for tidligt. Den anden, jeg trykker på før. Jeg tror ikke, det var meningen, vi skulle kunne trykke på den endnu. Tror du ikke det? Get snydt, mand. Ellers men her måske. Kan jeg svæve her også? Det kan jeg. Vil jeg lige prøve at bytte? Okay. Og nu svæver jeg! Ja, der svæver du. Hvorfor svæver okay, jeg? Jeg svæver herover. Men hvad skal jeg herop efter? Jamen, vi skal bruge det til noget, det der med at svæve, men jeg kan ikke lige huske præcis, hvordan det er, man gør med det der svæveri. Det er altså lidt spøjt. Så du kan ikke... Nej, fordi når vi skifter, så mister vi bare den der levitation der. Ja, jeg kan svæve hen på den blå, du kan svæve på den lyserøde, men jeg kan ikke lige... Men så skal vi vel... Vi skal vel op og tage... Den der kiste har vi taget. Vi skal vel op og trykke på den sidste knap derop. Ja, jamen det skal vi. Men hvordan er det lige, jeg kommer det, derop? Jo, jeg tror, jeg har en idé. Okay, jeg skal hoppe derop til at starte med, ikke? Nej, du går hen på... Jeg kan svæve blocks længere. Ja, hvad laver du? Nå, nej, okay, jeg har den. Jeg har den. Jeg kunne også bare forklare det. Ja, men jeg har den. Okay. Og det er det samme, som du sidder og tænker på. Svæv. Ja, tak. Som en master. Jeg svæver. Svæver hurtigere. Åh, nej. Tænk på det bedste, du ved. Ja, sådan. Okay, hvad skete der så? Så... Hvad for døde jeg? Hvad? Hvad lavede du? Der kom jeg muligt, så jeg ikke på det forkerte tidspunkt. Så fjernede den ikke de der grønne bloks derhen, hen foran? Jo, det gjorde den. Hvad? Hen på den anden side herhen. Nå! Nå. Men så kan vi bare komme op og klikke på den knap, det forstår jeg ikke helt. Du skal tage på kuren til at starte med. Ja, og så skal vi vel... nej, jeg skal hele vejen. Ej, jeg er død. God dang it. Okay, den bliver lidt svær, så er du klar?
Det, jeg skal skifte det i et hop. Du skal bare trykke, når det er jo. Nej, fordi jeg skal bare skifte til dig. Nu døde jeg igen. God dang it. Hvorfor er det mig, som skal klare parkouren, mand? Jamen altså, det ved jeg da ikke. Men du må da godt lige gøre det umage nok. Sådan der, okay. Jo, så skal vi bare herhen. Ja, og så skal du derind. Kan du se det blå? Ja. Dernede. Ja, lige der. Men var det ikke bare her, jeg var før? Jo, det var du faktisk. Det var der, hvor jeg snød verden. Men det kan også godt være, der er en rækkefølge til det. Men hvad gør den her knap nu? Det ved jeg faktisk ikke. Den åbner måske den her herover. Ja, det var det, den gjorde. Men ja. Det er så, vi kan svæve. Men ja, der skal jeg jo også stå på sådan nogle bloks der, for at det virker. Jamen, så skal du sikkert svæve op et sted. Du skal sikkert... Nå, det kan være, jeg kan hoppe hernede fra. Nej. Du skal over på det der røde dimsedutter der i hvert fald. Ja, der skal du svæve hele vejen op. Herfra og derover. Nej, hvad hvis det er, at du kommer op på det orange deroppe, ikke? Oven over kisten, og så ja. Hopper ned på den. Kan du ikke det, tror du? Det kan godt være. Vi kan godt prøve. Nu prøver jeg lige det her først. Ja, det er lidt horribelt. Nej, forresten, det kan vi ikke, fordi jeg kan ikke svæve på den her side. Nej. Men hvis der vil nu bare ligge også den her, ikke? Nå, og så bytter vi. Ah, okay. Ja, yeah, yeah. Ja, okay. Det er svært. Man skal lige tænke. Ja, men det er, den er en del sværere end det andet, med. Det er helt sikkert. Vi er slet ikke udrustet til alle det her tankeri, og så er det muligt med at tænke og tænke og tænke. Okay, men er du klar så? Ja. Wee! Jeg ved ikke, om vi gjorde det hurtigt nok. Jo, der er masser af tid. Masser af tid, for der er masser af tid. Og du har leveren. Klik! Og gør det hurtigt. Ja, man! Utroligt! Sådan. Okay, level 2. Something old, something new. Ja. Ja, for der er også nogle nye blokke i det her, som vi aldrig har prøvet før. Ja, dog. Og godt lavet for nok. Rigtig, rigtig godt lavet. Ja, du døde. Var det mig? Det ved jeg ikke. Nå, så er det timeren. Time blocks. Jeg døde. Thunder. Undskyld. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal. Men dør vi bare den timer der? Ja. Det kommer til at blive rigtig irriterende. Nå, vent. Det, jeg tror, det er de grønne blocks, der gør det, ikke? Ja, lige snart, da vi trykker på den grønne derhen ved mig, så timer den. Her. Hvis det er en blå blok. Hop. Ja, lige præcis. Grøn blok. Ja, så trykker jeg på en anden timer. Skynd dig, vi dør nu. God dang it. Det bliver svært. Jamen, jeg troede, det bare var nok det der det andet. Hmm. Hvad skal jeg gøre noget imens, mon? Hop. Tryk på timeren. Jeg har klikket på timeren nu. Der sker umiddelbart intet. Der døde vi lige. Der er en grøn blok her. Jamen, lige så snart du klikker på den, så starter timeren. Nå. Men prøv lige at gøre det. Det er dig, som kan starte timeren. Jeg kan ikke starte den. Jeg er udenfor. Du det er kun dig. Du kan godt starte timeren. Starter timeren henne hos mig. Men du kan bare ikke komme ind og klikke på den, jo. Men se, nu starter jeg. Den grønne blok, der er lige nede foran dig, ikke? Ja, den starter den. Ja. Ja. Hvis det er, du nu lige venter med den. Ja, jeg venter. Så vi lige kan se, hvad der ellers er på mappet. Når du siger vi, så mener du dig. Ja. Ja, men det er fordi, jeg kan hoppe, jo. Det kan du ikke. Så kan jeg komme ind til... Det kan jeg så ikke, for den timer er blokket af. Nå. Okay, så prøv lige... Så er det din tid. Kan du komme et andet sted hen derovre? Jamen, der er den der... Jeg kan hoppe, men jeg kan ikke hoppe langt nok. Jeg kan ikke hoppe over. Mm. Det er jeg så ret sikker på, at jeg kan. Eller kan jeg? Nej, det er meget langt at hoppe. Så okay, hurtigt. Vel, lad mig lige se, hvad der står på det skilt herude. Nå ja, undskyld. Ja, jeg er vejhop. Ja, du er en dread. Okay, det kan så være lidt lige meget. Hvad stod der? Foreshadowing. Nå. Hvad skete der til? Sådan der, okay. Nu gør vi det efter min måde. Det er bare at prøve en masse ting. Så er du klar til at hoppe? Ja. Ja. Hop. Og så tryk på den der. Ja. Ja. Men det har jeg gjort. Den er bare rød. Og... jeg er død. Yeah. Vi prøver igen. Jamen, har vi nu? Altså... der er planer. Der er planer her. Prøv at se. Der er ikke nogen planer, jo. Så hopper du igen. Hvordan? Det er godt bygget. Så kan du klikke på den. Så bliver den rød. Så sker der ingenting andet, end vi dør. Hvorfor dør vi? Jamen, fordi tiden er gået ud, jo. Vi bliver nødt til at stoppe tiden på en eller anden måde. Men jeg tror, det er sådan noget... Altså, det er sådan en speedrun, fordi der er tid på. Så det gælder om hele tiden at klikke på de grønne knapper. Så jeg tror, lige så snart, at jeg har trykket på den grønne knap her til at starte med, hvor jeg løber ud. Og så skal vi skifte på den blå, og så skal vi op... Og så skal du trykke på den grønne. Eller så skal vi begge to måske
tryk på den grønne. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Okay, vi kan lige se, om det grønne glas forsvinder. Nu står jeg oven på det grønne glas, så nu må vi lige se, hvis det forsvinder. Okay. Når det bliver op og trykker på den anden grønne, så kan det være, at det er godt, ikke? Forsvandt det? Nej, først når jeg trykker på den der. Ja, ja, det ja, ja. Den er blevet rød. Og der kommer en knap. Og jeg klikker på knappen, og der er noget grønt, vi skal bytte igen. Så der er noget, du skal løbe på. Yes, jeg løber. Jeg... Nej, der faldt ni! Ja, men det... Ja. Og nu dør okay. Ja, ja, ja. Men nu ved vi lige, hvad vi skal, ikke? Ja, ja, lige præcis. Så er der okay. Med at løbe på den endnu? Nå, jeg skal se op først. Du, okay. Men det er fint, jeg kan godt nok hoppe alligevel. Ja. Sådan der. Wow. 2, 1, 3. Hvad, vi nåede det? Nej, vi nåede det ikke, Fondak. Nå, okay, men så undskyld, men så skal jeg nok lade være med at gøre det før tid. Jeg promise. Lidt. Sådan der, så er vi klar. Okay, 3, 2, 1, go, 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 go. Og der. Sådan der, okay. Du kommer derop. Yes, og du får selv lov til at klikke på knappen. Hvad? Nå. Men jeg nåede ikke at ryge ned. Nej, men jeg tror måske ikke, jeg fik trop på den der blok. Det skal du altså lige huske. Ja, det var fordi, jeg ville kigge mod knappen, så det var nemmere for dig at klikke på den jo. Åh, ja, okay. Det er selvfølgelig også en sød tanke, men det vigtigste er, at vi ikke dør. Fint, jeg klikker selv på knappen, når det er. Sådan det. Så skal du bare være klar til at løbe. Ja. Men hvorfor? Hvad? Hvad? Ups. Hvad skete der? Men what? Du skal løbe. Men what? Ja, men jeg kommer til at bytte. Okay. Sådan der. Og så går du op på knappen. Klikker. Yes. Og så... Ja, det er noget. Løb, Fondak, løb! Jeg tror, jeg selv skal klikke på den knap der. Super. Jamen, så får du selv lov til at klikke på knappen. Ja, bare lad mig teleportere mig selv, lige så snart jeg har ramt den grønne. Okay. Okay, så du er der, og så kører vi. Så lige snart, at jeg rammer den grønne, så nu teleporteret. Jeg glemte at teleportere. Det er svært. Ja. Så bare gør det hurtigt, ja. Sådan der, okay. Så prøver vi at se. Og så kan jeg sikkert komme ud herfra, og så skal jeg... Yes, sådan der. Jeg kan ikke komme ud herfra. Der er knap. Nå. Ja. Og løb for noget, løb. Nej, nej, nej. No, det var så tæt på. Og alligevel rigtig langt fra, ikke? Jo, men vent lige lidt. Der er ikke noget tid på mere. Nå, sådan. Ja. Ej, det var rigtig flot hop. Det så jeg. Okay, så nu prøver jeg speed igen. Speed, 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 speed. Sådan der herover. Og så skal vi lige forbi det her parkour. Og så skal jeg hurtigt vende mig om. Go, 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 go. Og så hopper jeg her til sidst. Hop! Yes, sådan. Der var en lever key, og der var en knap. Ja, jeg kom ud af fra, så jeg ikke har fanget mere. Men det er der skal ud og løbe igen. Nå, okay. Okay. Det er da lidt spøjst. Første forsøg. Åh, hoj, let's go. Åh, oh, nej, jeg faldt ned. Nå, det gør man ikke så meget. Let's go. Okay, det her er nederen parkour. Jeg skal sådan hoppe rundt om. Okay, no man, det var ikke så svært. Jeg kom jeg fik masser af højt på. Ja. Ja. Men jeg regnede ikke med, at jeg ville få. Altså, nej, nej, nej. Til månen, vel. Placer den lever, og lad os komme. Ja, tak. Sådan. Level 2 complete. High five. Ja. Var lidt forsinkelse på, men okay. Okay, er klar? 3... Nej, vent lige. Vent lige. Okay, du high-fiver på 2, jeg high-fiver på 3, okay? Hvorfor? Fordi altså, vi timer den, så det er på samme tidspunkt. Fordi hvis jeg siger 3, 2, 1, så kommer det til at sige klap hos mig, klap hos dig. Ja, det gør også mening. Skal man ikke også high-five på samme tid? Jo. Okay, men prøv. 3, 2, 1. Det var den ikke okay, eller var den helt forfærdelig? Det er sikkert mere forsinkelse hos dig, for hos mig var den okay. Nå, okay, wow. Der kommer til at være dobbelt forsinkelse hos dig jo, når det er det, men på min var den perfekt. Prøv du at tælle ned fra 3, så high five jeg på 2. 3, 2, 1. Jo, der var perfekt! Ja, what? Ja, præcis, og hos mig var den mega dum. What? Ej, hvor mærkeligt. Nej, det giver totalt mening, hvis du tænker over det for det. Jamen, det har jeg ikke lyst til. Okay, jeg har en masse knapper og en pressure plate og sindssygt mange vines, jeg kan klatre op af, hvis jeg har lyst til det. Det har jeg ikke. Det kan så jeg trykker på nogle af dem her. Du skal ikke mærke til, hvad der sker, når jeg klikker. Åh, oh, 3! Der er kommet 3. Åh, nu er det væk! Jamen, så spawner der et nyt 3. Ja, prøv at spawne 3. Den clearer det hele. Her. Spawn. Au, okay, det kan jeg ikke. Jeg troede, jeg kunne... Nej, men du skal sikkert... jeg skal huske rækkefølgen, så skal du parkour på dem hen fra platformen af. Ah, ja, okay. Okay, du tæller bare ned, så hopper jeg. 3, 2, 1, nu. Yes. 3, 2, 1, nu. Nej!
Åh, den er svær. Ej, for helvede, Fonder. Den er, det er så svært. Ja, det, ja. Det kan, vent lidt. Er du bedre til parkour? Det kan godt være, at vi skal bytte jo. Ja, så svært er det heller ikke. Okay. 3, 2, 1 nu. Altså, jeg synes, det er 3, 2... Åh, det er sjovt, fordi det er 3. Nej! Din! Jamen, altså. Du kan da ikke stoppe. Det kunne man da lige tanke om, at det var sgu meget sjovt, når man siger 3 hele tiden. Nå. 3, 2, 1 nu. Ej, så faldt jeg ned, så. Ja, det er selvfølgelig fældig. Okay, du tæller bare ned, så klikker jeg. Okay. 3, 2, 1 nu. Okay. Jeg skal hoppe lidt. Eller er det dumme eller smartere? Jeg kan bedre lide, når det er dig, fordi... Okay. Så. 3, 2, 1, nu. Yes. Her ved jeg ikke, hvor jeg skal hoppe. Jeg kan ikke huske, hvilken af dem der. Jeg tror, det er den her. Ja, men det er fordi, det er irriterende jo. 3, 2, 1, nu. Åh, yes. Okay, vent. Ikke tryk på noget som helst. Der er en knap. Nej, jeg trykker ikke på noget som helst. Hvad skete der? Det ved jeg da ikke. Men du skal hele vejen hen, så det kan være lige meget. Klar? Nej. Nå. Jeg ved ikke. Skal jeg ned her? Det ved jeg da ikke. Men nej, det er en jungle træ, det tror jeg ikke. Så du okay. Skal tage den op i tøren. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Yes! Ja. Yeah. Der er en blå blok. Ja. Yeah. Lad os bytte. Det var... Og lad være med at klikke på nogle af knapperne. Nej, jeg klikker på dem. Oi, hej Funder! What? Hey. Det er mærkeligt. Det er rigtig mærkeligt. Leap of faith. Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Det skal være... Hvorfor skal du herned? Vent, vi kan jo ikke komme derhen igen. Jeg har trykket på knappen. Der er nogle røde blokke her. Når skal du derned, måske? Der er noget grønt blok her. Jeg ved ikke, hvad den der grønne blok var. Jeg tør ikke rigtig, at trykke på den. Altså, jeg kan ikke komme hele vejen hen, tror jeg, vel? Nå, med vines? Jamen, det kan jeg ikke. Så kan du optage en god vine. Ja, okay. Jeg kommer altså ned til dig for det. Okay. Og trykker på timeblokken, eller det kan du gøre her på den her side. Kan du ikke det? Der skete ikke noget. Den anden side. Det var bare grønt glas. Nå, den der. Okay. Ja. Timeblocks. Nå, så skal man... du ned. Ja, okay, ja. No! Nej, vi no! Er helt no! Nej. Wow. Okay, så jeg skal stå ned, og så skal jeg stå klar på den anden blok, ikke? Det tror jeg. Okay, men det er jo bare en, glasblok jo. Jamen den fjerner sig, når det er. Jeg lover den fjerner sig. Gå hen og tryk på den anden. Jo, men hvad kan du så gøre ved det? Jamen så stopper tiden, og så sker der noget andet. Altså, hvad ved jeg? Boom. Nå. Nå, der var en under. Ja. Nå. Der skal du ikke gå ind. Eller har du en lever? Nej. Du kan ikke placere den der, så det er også lige meget. Jamen, Vi skal derop. Jeg er ja, ret sikker på, vi skal derop, ja. Men jeg ved ikke lige, hvordan vi kommer derop. Nej. Jeg ved ikke, om de der vejens gror. De her knapper gør stadig ikke noget nyt. Med andre ord, vi snyder. Det er jo, at vi snyder. Det er simpelthen det, der måske. Nej! Hvordan skal man... Nej, Saki! Ej, jeg kiggede væk. Jeg er kommet herind. Det er helt magisk. Sådan, jeg lavede lige en leap of faith der. Åh, godt gjort for nok. Det var bare det bedste, du nogensinde har gjort. Det var bare lige sådan, at mit optagningssoftware, den crashede lige. Men så kom den lige tilbage, der kom der ind. Ja. Så nu er vi klar til at køre videre. Ja. Ja, lige præcis. Godt. Jamen, det var fantastisk. Sådan! Level 3 complete. Level complete. Skal vi tage en mere, og så eventuelt bare cutten af der, og så tage en 2'er? Ja, det lyder som en idé. Trader friends. Jeg har en activator. Feels like a cheap knockoff. Kan jeg placere på purple blocks her, Fonnok? Der er en activator. Tak, jeg har ikke de der papir mere. Det har jeg heller ikke. Okay, så man kan... Det kan være, at man ikke kan trade på den. Nå, men det er fordi, vi bare kan trade ind igennem vinduet, jo. Du skal placere den på en purple block. Godt gjort. Fedt. Så er der lukket. Godt lavet for nok. Der er en knap, den gør ikke noget. Jeg kan hoppe lidt rundt her. Du hopper rundt. Jeg har fundet endnu en activator. Som jeg kan placere på en piller. Hov, du skal derop. Altså, de er stadig over til mig. Tror jeg. Jeg ved ikke, hvor jeg skulle placere den. Placere den henne på ved siden af elevatoren derhen. Tilbage. Jeg skulle lige se, hvad det var. Til venstre er der en purple block. Hey, Saki, her til venstre ved siden af elevatoren, der er en purple block. Godt set. Rigtig godt set.
Og hvad så? Så du skal, jeg tror ikke, du skal derind nu. Jeg tror, du skal komme med... Ja, vi kan jo ikke bytte. Men jeg tror, du skal være hen til mig, og så lave det her parkour, for det kan jeg ikke selv lave under ramme loftet. Åh, hvorfor skulle jeg ikke herop? Jeg kan da bare trykke på knappen. Der er en activator, og så er der en knap. Oh, nå, ja, se der. Det var mig, som skulle være her. Ja, ja, det tror jeg også. Vi kan, altså, du kan ikke være andet end der, fordi vi kan ikke bytte. Oh, hop. Sådan der. Og jeg tror måske, jeg skal sætte den her. Hvad skete der? Ja. Så fjernede du redstone blokken, så jeg kan hoppe. Det er utroligt. Jeg kan ikke komme videre. Kan du? Hvorfor ikke? Kan du ikke komme op på den der blok? Der er en stenblok heroppe. Nå, og på den her over, jo selvfølgelig. Jeg tror, jeg skal gå videre på køberen. Så skal du give mig. Har du en blok til mig? Nej, det har jeg ikke. Men jeg skal bruge en blok. Men der er en kiste bag dig. Bag mig? Ja. Ja, men den kan jeg ikke komme hen til, tror jeg. Nå. Altså, jeg skal finde en blok til mig. Er der ikke, hvad med den kiste, der er lige nedenunder dig? Er der en kiste nedenunder mig? Nedenunder dig. Nå! Ja, der er en Activator MK, eller Mark 2. Can be placed on purple block. Kom, sig mig den. Vi kan ikke teleportere, vel? Nej. Det er sådan lidt nederen. Nej, men du skal bare... Eller vent, du kan hoppe ned i labyrinten, kan du ikke det? Prøv at gå tilbage. Nå, jo. Eller... Men tror du ikke først... Det ved jeg ikke, jeg tør ikke. Skal jeg hoppe ned? Hop der ned. Okay. Hop der ned. Nå, jeg kunne ikke komme der ned. Nå. Det var bare... Det var... Okay, så der er... Jeg tror, vi skal igennem den, men bare om noget tid. Jeg tror, du skal have den her blok, jeg har. Ja, kom og giv mig den. Jamen, så skal jeg igennem alt det her igen. Okay, det er ikke så meget, jeg bare løber. Alt det der med at gå op ad en elevator og løbe. Ej, hvor er det hårdt at være for en nok gaming. Det er det faktisk. Prøv at se, hvor meget jeg løber. Det er så meget cardio. Hop. Ej, ja, ja. Og så, værsgo. Mange tak. Sådan, det kunne jeg dog finde ud af. Okay, så skal vi lige... Det... Kan man gå ud fra, at jeg skal placere den herinde, ikke? Jeg ved det ikke. Det er den er blevet placeret. Jo. Okay. Og den er fjernet under glas. Jeg har en activator. Åh, for nok er du klar? Hvad? Okay. Cool nok. Men så tror jeg godt, jeg ved, hvor du skal hen. Jamen, der er en glasblok ovenpå. Hjælp mig. Jo. Så jeg lige kan komme derop. Nej. Hvad? Okay. Der er en kiste. Har du kigget den kiste? Nej, men jeg har... nej, men jeg har en idé til, hvor du skal hoppe hen. Okay. Byt mig tilbage. Miau. Beam me up, Scotty. Men vi kan bare bytte nu. Byt. Nej, for så dør jeg da, gør jeg ikke? Nej. Nå. Og klar på kuglen. Og hvorfor skal jeg klare parkour, mand? Fordi at jeg kan ikke, så stod jeg hovedet op i loftet. Nå. Ja. Og så byt. Nå. Miau. Nej. Nej, det skete så. Ja. Tror du kan... Prøv at kigge op. Skal du op? Ja, ja, godt sagt, Fonder. Godt sagt. Og hvad så? Jamen, det ved jeg da ikke lige. Kan du komme ind i labyrinten eller noget? Har du trykket på noget? Jeg klikker på en knap, jeg er helt sikker. Ja, klikken. Jeg er inde i labyrinten. Okay. Nå. Klik på knappen igen. Klik. Nå, jeg skal time det. Okay, yes. Okay, jeg står bare og klikker. Ja, er det fint? Ja, okay. Yes, jeg klarer det. Jeg er igennem. Godt. Og klik. Ja. Klik, så er der slik. Ja, nu kan jeg placere en anden blok. Så byt. Og aldrig byt tilbage. Nej, du skal først lige hen og svæve. Byt. Og svæve. Jeg kan ikke svæve hurtigere, end jeg svæver. Svæv nu hurtigere, Fondok. Hvad tror du, jeg er? Tror du, jeg er Peter Pan, eller hvad? Så kan du være Wendy. Det var lidt sjovt. Sådan der, værsgo. Okay. Ja, det er voldsomt. Men sådan er det jo. Whoop. Sådan. Du kunne faktisk godt være hoppet her, tror jeg. Men det er så, hvad det er. Nu placerer jeg den. Ja.
Og så er der en bane dernede, du kan løbe på hen til kisten. Og der er en lever, og så skal du ned og placere den sikkert. Åh, det bliver godt. Der. Sådan der. Level 4 er også completed. Det er jo næsten. Det er jo næsten halvvejs igennem. Det er meget, det er kun den svære halvdelen, vi har tilbage. Ja. Og lad os udskyde den til næste gang for dig. Vi har jo kun snydt det én gang indtil videre. Ja, men den var... Okay, ved du hvad, jeg glæder mig til at se kommentarfeltet, og se, hvad de kloge mennesker finder på af, at vi skulle. Hvis nu, at vi skulle overse noget, fordi at hvis de bare skriver get good, så tror jeg ikke helt på dem. Nej. Men jeg håber, at de har lysningen. Det tror jeg ikke, de har. Men ellers så har den her første halvdel, det været rigtig, rigtig sjov. Og hvis I også har syntes, den har været sjov, så synes jeg da, at I skal smide et stort, fedt like. Det vil vi sætte pris på. Og så er der ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi I har set med. Må I have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej. Farvel.